Så filmer vi lige her. Du skal lige stille dig. Du skal faktisk også. Jeg kan den godt. Okay. Er du klar? Ja, jeg er klar. Stille. Nej. Jeg skulle synge. Er det okay? Nej, ja. Prøv igen. Ja. Skal jeg lade være med at synge? Ja, det er bare lidt irriterende faktisk. Så lad være med at synge. Så spil du bare. Okay. Stille nu.